Agora fala um pouco, é um vídeo. Ah, já, já, já. É. Minha irmã textura por dia e trabalha em minha fina. É? É, é, é. Og det der, det er... Er det blå flores? Ja, papagaio. Men det er indmesklet i akrylik og med olie. Ja, okay. Meget forskellige papagaio. Ja, okay. Nu skal jeg lige se. Nej, frøj. Med stort frøj. Ja. Frøj, ja. Men du kommer. Det er samme. Det er seks, eller? Ja, ja. Jeg ligner lige. Ja, ja, Eliana, Eliana. Men det er ikke så fedt. Jeg kan godt lide noget sådan noget oliemaling. Det får masser af struktur. Det er bare sådan, ja, det er rigtigt nok, ja. Ja, det er rigtigt, ja. Fordi jeg håber for en meget bedre forståelse til andre land, til andre indvandring, til en menneske med har andre interesser og andre religioner. Det er meget vigtigt. Jeg har en ny kollektion. Vi er gammel kollektion.